Well. Hej sammen, og velkommen til en ny video på min kanal. Den her video, det bliver faktisk ikke sådan rigtig en gaming video. Det er faktisk nærmere en reaktionsvideo, fordi jeg har set, der er nogen, der har disset mig. Vent lidt, 2 sekunder, lukker lige døren. Sådan der, nu kan jeg fokusere på. Jeg har set nogen, der hedder IP-krigerne. De har sgu disset mig. Og det synes jeg faktisk, vil jeg lige reagere på, hvad de fortæller og siger til mig. Altså, det er diss track. Og det jeg mener, det er simpelthen, det er den her kanal her, jeg kan se her. Jeg gør lige mit ansigt lidt mindre. Jeg gør lige skærmen lidt mindre, så man også kan se. Men jeg har set dem her, og de er simpelthen, så jeg kan se, at der står her. Der står her. Diss track. Anders Skimidi og Katora Finley. Jeg kan ikke forstå navnet. Og så er der så mit navn, Johannes Gaming. Og så er det simpelthen, at jeg simpelthen tænker, at jeg skal lige reagere, hvad det er, de siger i det her diss track her. Så den er allerede for 2 likes, mand. Hvorfor fanden er der nogen, der liker mig? Det bliver disset, mand. Men ja, I know. Så ja, jeg skal simpelthen prøve at se, om jeg skal svare tilbage. Eller om det simpelthen er for dårligt til, at jeg simpelthen ikke behøver at svare tilbage. Altså, de må godt lave et nyt. Men hvis de laver et, der hele videoen handler om mig, så kan jeg sgu fortælle, så er det der, hvor jeg faktisk skal svare tilbage. Men lad mig høre, hvad de siger. Nice intro endda. Han skal lige sidde ordentligt der. Det er ham der, jeg ved godt, hvad han hedder. Han hedder Lukas. Ja. Så lad mig lige se. Han siger, at han er syg. Jeg kan selv ikke tage det seriøst. Hvad fanden er det, han siger med det? Men han spiser kun bly. Hvad fuck er det der? Hvad er det der? Hvad er det der? Han pjekker indtil han er ny. Er der nogen, der fatter det der? Skriv ned, eller I prøv at like videoen, hvis I fatter, hvad han siger. Han siger, at han er syg. Men han vil bare gerne hjem til sin by. Han kan godt lide Ice Spice. Han vil gerne hjem, så han kan få trykket af. No lies, no tries, no dice. Altså, hvad laver han? Altså, det her diss her, det er faktisk, altså, jeg synes ikke musik, den er sådan, hvad sker der nu? Den er lidt høj, den er ikke så høj musikken, så man kan næsten ikke høre noget, synes jeg ikke. Men, Evil mode activated. hvad sagde han der? Hvad fanden sagde han? Mode activated. Even not activated. Altså, hvad er det for en stemme? Hey, Johannes. Hey! Og så kommer jeg, nu kommer jeg. Okay, lad mig lige høre, hvad de disser mig for. Hvad de disser mig for. Hey, Johannes. Hey, Johannes. Du er en noob til Fortnite. Hvad fanden er det? Hvad fanden? Hvad er det? Står der 6? Hvad fanden er det, han sagde der til? Jeg var ikke lavet til Fortnite. Hey, Johannes. Du er en noob til Fortnite. Hvad fanden? Nykopølse til Fortnite, er det siger, eller hvad? Jeg forstår ikke rigtig, hvad det er, de sådan snakker om der, men altså... Jeg tror i hvert fald, det er et eller andet dårligt til Fortnite, ja. Du stjæler vores videoer og... Ved 2 sekunder, hvad?
videoer. Og du stjæler vores videoer. Han siger, at jeg stjæler deres videoer. Jeg har faktisk lige set en anden video før. Det vil jeg prøve at se den her video. Er jeg en noob? Jeg tror nok godt, I kan genkende det her. Hej alle sammen, og det er ikke mig, der har stjålet deres video. De har kopieret min video og sat den på deres kanal. Hvad fanden? Prøv at se. Det er jo min første video nogensinde, det der. Det er det. Og så... Hallo, de har jo tydeligere mine videoer. Hvad er det for noget, det her, mand? Prøv at hvad? Det skal jeg lige høre igen, mand. Du stjæler vores videoer. Og Stjæler deres videoer. Det retter jer, der stjæler min video. Det er jer, der faktisk ligesom har kopieret min video og lagt over på jeres kanal, som gør, I synes, det er jeres kanal. all night. Anders, han ødelagde al hans Nike. Anders. Og hans bike. Jeg fatter overhovedet ikke noget af det, de siger her. Mens han bliver tight. Ice Spice. Det er kartoffeljæs egen price. Og du tror, at du er en af jæs. Men du er ikke en Kanye. Kanye hated lidt. Han er bare en wannabe, fordi han er gay. Han kan godt lide Tavle, men sagt, mand. Yeah. at slag, mens hans penis er på display. Hvad? Det der altså datser bare til sidst, eller hvad? Han er bare det, der slutter med. Hvad er det? Var det bare det? Okay, men hvorhen var det, der snakker om mig? Evil mode activated. Men Hey, Johannes, du er en noob til Fortnite. Du stjæler vores videoer all night. Anders, han hallo. Okay. Kun 10 sekunder af de her 2 minutter, der disser de sådan lidt mig. Kun 10 sekunder. Og hvad fanden? til Fortnite. Johannes, du er en noob til Fortnite. Nico til Fortnite. Hvad er det, de snakker om? Jeg ved ikke, hvad... Prøv at være 2 sekunder. Jeg ved ikke, hvad i alverden det er, de snakker om her, altså. What? Du stjæler vores videoer all night. Ja, prøv at høre her. Altså, jeg tror simpelthen ikke, de forstår noget. Altså, prøv at høre, det er ligesom dem, der har taget min video og ligesom lagt over på deres kanal. What the flip, man? Altså, det er dem, der har taget min video og lagt over på deres egen kanal, og det... Oh my god, man. Altså, er du IP-krigerne? Yes. Okay, Johannes G. Ja, okay. Hvad fanden er det der for nogen? Johannes... Hvem er det, de her for nogen? Hvad? Hvorfor er det, de lige pludselig har sat så mange ind? Det er jo ikke engang dem, de... Det er jo ikke engang dem, de disser! De har kun det som mig i sådan 10 sekunder, og så er der... Ham der, jeg faktisk ikke ved, hvem er. Hvad fanden? Jeg forstår ikke noget af det her. Og så er det ham der, altså hvad? Okay, så er jeg også lidt... Jeg har faktisk ikke den ned før, så er jeg simpelthen, jeg har skrevet det her. Nå, så der er battle nu, bare vent. Det er det faktisk op til jer. Synes I, at jeg skal svare tilbage? Hvis I synes, jeg skal svare tilbage, så skal I subscribe. Vil I have, at de laver endnu et diss track, der lige var lidt mere end 10 sekunder med mig, så skal I gå ned og like videoen. Og så er det simpelthen, at så kan det være, når de ser det, så tror jeg nok, altså 10 sekunder, det er diss track, det gav jeg overhovedet ikke mening. Men ja.
Like, subscribe, så ses vi igen næste gang. Vi ses. Hej hej.